Nej, hvor er det her lækkert. Okay, så man skal bare ikke slå for hurtigt. Nej. Okay, det her, det siger vi ikke til nogen alien. Vi er stadig ved at dø. Hvis Kasper spørger, så er vi meget tæt på at dø. Hallo alle sammen, og velkommen til en ny video inde fra En Chance. Og i dag bliver muligvis en lille smule rodet affære, for det er nemlig sådan, at den første person er død herinde på serveren. Og ikke bare den første person, men der er faktisk to personer, der er udgået herinde fra serveren af. Og det betyder jo, at vi skulle afholde en lille begravelse, men det blev ikke op i den kirke, som vi har lavet. Sankt Moose, som vi vælger at kalde den. Der går nemlig en, der kommer et rigtig godt navn til det, og jeg synes, det er perfekt, Sankt Moose. Selvfølgelig med sættet. I sankt, og så mus for el. Det bliver fantastisk. Men det var ikke der, vi holdt begravelsen. Så der er en masse klip, og vi var en masse mennesker. Og det blev lidt smule kaotisk, og der var noget Blood Moon midt i det hele. Og det var meget hyggeligt. Så der kommer lidt klip fra det. Og så efter begravelsen, der tog vi tilbage igen. Og så er det nemlig, at Elian og jeg begyndte at finde på en metode, hvor vi kunne blive ved med at få evigt liv. For sværet af. Før sidste episode spurgte jeg nemlig om en del ting. Jeg spurgte dels om, hvordan man kunne lave et så svagt svær som overhovedet muligt. Og det var der en masse af jer, der kom med nogle gode eksempler på. Blandt andet Mathias, dejlig menneske, kom med en rigtig lang guide til, hvordan man kunne gøre det. Og så var der nogen, der kom med forslaget med, at vi kunne bruge Iron Golems. Og der var nogen, der bare kom med forslaget med, at vi bare kunne fyre en masse rådent kød ind i vores smeltery derinde. Sådan så det blev til blod. Der var en masse gode ting, og flere narcotic bones på et svær og sådan noget. Men Elian og jeg har muligvis fundet en løsning, som er rimelig smart, hvis vi selv skal sige det. Og det skal vi, fordi I skal ikke have lov til at sige, at den ikke er smart. Det er dog sådan, at Nørdik, som er en del af admin-teamet, de hørte, at vi muligvis ikke rigtig har så nemt ved at dø mere. Og det kom de altså også med nogle trusler med i løbet af episoden, så ja, det bliver spændende. Forhåbentlig så bliver du og ser med. Det var også super hyggeligt at recorde alt det her. Og forhåbentlig kan jeg få klippet de 2 timers materiale, eller hvad det er, sammen til en god episode. Det håber jeg også er på. Jeg vil spille klipsene nu, og så ses vi nok i slutningen. Jeg fik lov til at være overlede, gjorde jeg ikke? Der var ellers kæmpe konkurrence med. Jo, jeg tror alligevel, det var dig, der trak det længste strå. Nej. Alt andet end det. Jeg graver bare ned i hullet igen, ikke? Der gør vi. Lige ind i kirken. Jeg skal ned i hullet. Jeg går ned. Hvad er rent med dirt towers? Er det okay? Ja. Ja, jeg må ikke synes survive. Bare jeg forbedrer det lige her. Hvor løber du rundt? Sådan. Whatever saves your mother. Oh, nice. Kan jeg selv gribe? Hvor løber kan du rundt? Kan du ikke komme noget græs på den her roden? Jeg tør det ikke uden for lige nu, men... Og så... Blackberry skal være her. Sådan der. Der har du klaret første quest med far med 4 forskellige afgrøder. Ja. Sikkert win. Har jeg det? Nej, det har jeg ikke. Han har lige improviseret ind i kirken. Kasper! Han var så ung. Og så noob. Han kunne så godt lide pizza. Men kære venner, her på En Chance. Vi er samlet i dag for at tage afsked med Kasper og Heldanden. Og for at Sakke og jeg kan få det lidt bedre, så vil Sakke gå rundt lige og samle en lille mønt til ham og mig. De har det så dårligt, forhåbentlig give dem nogle gaver, de kan tage med i døden. Sakke, vil du gå rundt lige og samle nogle mønter? Ja, gerne gaver, vi tager imod alt, og især guld og dyre gaver. Skal se, der var en diamond, det bliver vi rigtig glade for. Det er for de bad. Rip, jeg synes ikke, du har givet nogen gaver. Det var en achievement i Kaspers ånd, fordi hvis der var noget udover pizza, han elsker, så var det for achievements, det er jeg sikker på. Så, Elian, det er fantastisk business, Elian. Tak for hjælp, Saki, og alle, der lige donerede lidt til mig og Saki. Vi har det allerede meget bedre. Nå, ja. Skulle vi hæve møde, eller hvad? Så, Nej, men vi er selvfølgelig samlet her i dag for at tage afsked med de to første døde her på En Chance. Og hvorfor lyder jeg så glad? Det er helt forklart. Den her zombie ikke snart dø? Den larmer af... Aarhus. Så må du lige gå ud og snakke med den, ja. Men som sagt, vi er samlet her for at tage afsked med Kasper og Heldanden, fordi de er de to første klovn her på serveren, der valgte lige at krasse af.
Har vi nogen iblandt, der kan fortælle, hvordan Kasper døde? Præsten, han er ikke informeret. Jeg kan. Kom endelig op her, hvis du er mig. Kasper suttede. Ja, bare kom. Han suttede på en pil fra et skelet. Kasper døde, fordi han suttede på en giftig pil, og det er selvfølgelig rigtig trist, men det gav plads til en ny på serveren. Er der nogen iblandt, der ved, hvordan Heldanden døde? Ja, det ved jeg. Kom du over og sig det, fortæl det. Han var jo blandt en af de modigste af os på serveren. Han tog alt for mange chancer. Alt for mange chancer. Han havde kun én. Ja. Og det viser også i sidste ende, at det gik ikke særlig godt. Så manden troede, han kunne gå på lava. Det kunne han ikke. Så, det var det. Godt kæmpet heltet. Ikke lava. Godt kæmpet heltet. Ja. Så ikke en helte, han var. Tror han kan gå på lava. Men de to første medlemmer her på serveren har nu valgt at lave livet. Den ene suttede på en giftig pil, den anden var en helt, der trådte i lava. Og ja. En dårlig helt, vil jeg mærke. En dårlig helt, ja. Og inden vi forlader kirken, så vil Saki stå nede i døren og tage imod afskedsgaver til de to afdøde. Det er så savligt. Hvis man ikke har lyst til at gå ud fra kirken? man bliver smidt ud af kirken. En nedgang her. Ellers skal man også betale, hvis man går derned. Ja, der skal man bare betale mig i stedet for. Nej! Det er simpelthen nedgangen, det der. Ja. Der er mange opsøgninger. Jeg kan godt gå først, hvis det skal være det. Men tak fordi I kom, og hvis der er andre, der skulle krasse af, så står jeg gerne til tjeneste igen. Intet problem, jeg kan hyres til hver en tid. Skal vi ikke introducere de nye modige personer, jo, der står i stedet for? Jo, vil den første modige person komme herop og fortælle lidt om sig selv? Ja. Det er der ikke rigtigt. Nej, hvad laver han? Nej, det er grib. Nej. Det var det, du ikke måske. Nej. Det der, det er usømmelig omgang med lig. Jeg ved overhovedet slet ikke, hvordan vi skal forholde os til det der. Nej, det er... Fyha. Puha. Hvem har inviteret ham? Han er ikke til pænbro. Hvordan er den zombie ikke død endnu? Det var så grib alle sammen. Han valgte at tage et hoved. På hovedet simpelthen. Psycho, vil du komme herop? Ja, goddag. Og hej. Og jeg vil gerne sige tak til Kasper, for at jeg får lov til at få det her chance her. Men så kun én. Ja, kun én. Kun én, ja. Jeg tager så ikke hans hoved på. Det gør jeg ikke. Ja, sindssygt. Det tror jeg, han sætter pris på. Vi er jo faktisk nødt til at bevæge os ud på gravpladsen for at få begravet dem. Oj, der er creeper ude på kirkegården. Pas på. Jeg lægger mig lige og sover her. Det er okay. Og gå præsten skulle til køjs. Det er hårdt med alle de donationer til de afdøde. Hvem er det, der står der? Det ved jeg ikke. Vær selvfølgelig rib. Rigtig dårlig idé at lade zombier gå ned i gravene. Den jord, der er dernede, den genopliver zombier. Ja, så der var den aldrig død. Ja. Nå ja, oj, kan man bare blive ved med at stå og slå på den der, Elin? Der har vi vores uendelige livsmetode. Sådan, vi tager selvfølgelig imod donationer. Hvor foregår efterbisættelsen? Altså, er der ikke kaffe og kager nu? Ja, altså, jeg tænker, det troede, at det værste kan tager du til en begravelse bare for at feste? Hvad? Dårligt menneske. Jeg blev lovet gravøl. Altså, jeg er værsinger. Ja, værsinger. Det bedste, jeg kan give, det er utilberedt æblejuice i form af hele æbler. Det er verdens værste cider. Er det? Ja. Så jeg er godterne. Herovre er der æbler. Over i den anden side. Og der er gummitræ. Gulerødder. Haps, haps, haps. Og gulerødder og en hel masse forskellige afgrøder. Jeg fik ikke noget æblesejt af værsinger. Ja. Ej, hvorfor løber den der gris efter dig, når du har en? Det er fordi, hvordan gulerød. Hold da op, mand, de står. I husker venstre klik. Nej, ikke venstre, undskyld. Højre klik, ikke venstre klik, så ødelægger den. I må ikke venstre klik, I skal højre klik. Jeg tror altid, det er. Eller ødelægger æbletræerne, så vokser der ikke nye. Jamen, det er jo ikke vores problem. Så har du i hvert fald ikke et arrangement igen. Så er det sidste gang, der er gæster. Kom lige med over. En sekund. Det virker crazy, det her alien. Ja. Hvad lever I?
crazy ting. De kigger bare planer deres egen. Oh, det er crazy! I så tosset, I tog det. Jeg ved ikke, hvorfor I tog minder mig på brugsbanden. Du dør overhovedet ikke. Den er fint nok. Den er sikker nok. Nå, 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 det er sådan en. Så der spawner lidt i gang imellem. Kæmpe crazy! Så kan vi lige få noget liv. Og det her, det okay, det er meget usikkert. Der skal man ikke gå ind, eller hvad? Jeg låner lige jeres hus snart. Jeg troede, du skulle til at sige toilet eller et eller andet. Oh my, det, jeg koster. Det. Det koster. I kan få en guldrum. Det er over ved os. Nej. Det koster 3 diamanter. Det er lige vi er to hos os. Ja, to hos os. Så kom herover, Diggy. Vi har æblejuice. Jamen, nu har jeg fundet hjem, så det er done. Jamen, der er meget mere hjemligt derovre. Meget. Ja, det gør jeg ondt indeni. Så aggressiv. Pling. Sorry. Ja, det er jo ikke værdifulde optagelser for nogen, jo. Det er... Nej, nu er det udlagt. Så er fint nok. Skal vi tage det om, eller hvad? Ja, helvede, altså. Det er også typisk. Ja. Undskyld. Kan man det lige? Ja. Det bliver aldrig en optagelse. Hvis jeg nu laver den der remix, der er jeg så tilgivet. Det er tæt på. Men og så lige det står med at regne. Oj, sådan. Så er der ændret med en jagtdelen. Kom så. Let's go. I er så sindssygt. Jeg forstår ikke, hvordan de tør med sig igen. Jeg spiller altså Minecraft på Peaceful, ikke? Jamen, vi dør også. Der er der en, den er vej ind. Jeg har fundet ud af, hvordan jeg kunne zoome med mit minimap, så nu kan jeg også se monsterne, sagt. Er den nu forsvundet, eller? Nej, den gemmer sig. Fanden, altså. Du skal bruge dit bedste Enderman-lokkekald herovre. Lokkekald? Hvordan lyder sådan en? Ender. Men. Kan du ikke se? Den er fuldstændig væk nu. Hvor er det værste kald, jeg nogensinde hørt i mit liv. Ender. Kom nu her. Ender. Der er en, den er vej, men der er også en zombie, men det er meget farligt, det her gang lige nu. Jamen, jeg kan høre den, jeg kan se den. Jeg slår på den, Elien. Fedt. Ej, den slår hårdt. Ej, der er en meget ubehøvlet kylling herovre ved nørderne. Nej, ubehøvet kylling. Ej, okay. Elin, jeg mister 4 hjerter ved kæmpe mod en ender, men den drar bare ingen ender på. Altså, er du klar over, hvor aggressiv jeg er lige nu? Den her kylling står og lurer. Nej, det gør den vel ikke. Nej, for nu er den død. Ja, det her er da fortjent, når den står og gør sådan noget flabet ned. Okay, jeg går ind, drenge. Wish me luck. Skal jeg hjælpe dig? Nej, det skal du ikke. Jo. Jeg kan godt det her selv. Jeg vil også gerne slå på den. Slå på den, Elin. Slå du lige på mig? Nej, det er den, der slår på mig. Elliot, den er meget aggressiv. Slå du på den, Elliot? Jamen, den dræber mig. Elliot! Nej! Droppede den heller ikke noget? Ingen ender på. Okay, det er den tredje endermand, jeg har nakket herinde. Ingen ender på. Hvordan får jeg nogensinde en endertest, hvis det er, at de bliver ved med det der? Ja, jeg ved det ikke. Hvad helvede, mand? Så hoster man Psycho, og så streamer han bare ikke. Han gør det ikke. Nej, jeg håber ikke, hans optagelse har fucket for meget. Det vil fandme være synd. Det vil være rimelig surt. Mm. Altså, man kan sige, det vil jo ikke gøre så meget, fordi den sms, den havde lige været udlagt det hele. Shit. Ja, det er selvfølgelig rigtigt nok. Og der er en witch bitch tæt på byen. Den er død, og jeg fik en health potion. Fedt, mand. Spag. Ej, der står en creeper på det tag der! Der er en creeper. Kom her nede, creeper. La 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 la. Creeper on the tag. La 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 la. There's a creeper. Overkill. Overkill, altså. Get ødelagt. Get totalt ødelagt. Før I fortsætter med at lave en udødelig zombie, som I kan bruge et svær på, og derigennem hacksystemet, så skal I vide, der er konsekvenser. I kan ikke være udødelige i det her spil. Og vi gør gerne det, der skal til, for I ikke er det. Så I skal bare vide det. I må gerne gøre det, men der er en grund til, at det hedder en chance, og der er en grund til, at det skal være en hardcore SMP-server. Står det, jeg tror os, var Elin? Ja. Er du bange, måske? Ryster du lidt? Nej. Nej. Get ødelagt, fordi vi er udødelige. Sådan en ting, som man for eksempel pludselig bliver udødelig med, det vil jo for eksempel udløse et nyt mod. Kan man ønske? Ja, det kan man. Ja, det er ikke kan det ikke være sådan et mod, hvor der er vi auto-regener hele tiden? Jeg kunne godt tænke mig det der mod, hvor man spiller i GM1.
Admin-moddet. Nå, et OP-mod. Ja, det vil jeg også gerne have. Så jo mere udødelig du er, det er du i virkeligheden slet ikke. Vi har aldrig sagt, at vi er udødelig. Jeg er slet ikke udødelig. Nej, jeg har aldrig været så mange før døde nogensinde. Ellen, jeg har et halvt liv tilbage. Kan I ikke komme og give en masse... Kan I ikke give en masse diamond armor til mig, Ellen? Vi er lige ved at krasse og, af. Og guldæbler. Bronze er bedre. Ja, bronze... Ej, bronze er ikke bedre. Nu må I stoppe. Kig på stats. Ja, men der er nogen, der har prøvet at fortælle mig det, men jeg nægter at tro på det. Kig på stats. Jamen, jeg gider da ikke rende rundt i sådan noget orange noget. Har du noget mod vores armor, hva'? Altså, det må I længere ud på landet med, det der. Fuck ja. Yeah. Det gør jeg da lige, det der. Det er helt sikkert. Hvad for noget? Jeg tager den lige Kaspers notch apple. Sådan. Haps, haps. Ja. Nu skal du lige passe på, Kasper. Fordi jeg synes, der er nogen, der er ved at blive meget udødelige lige nu. Mens lige pludselig, så vågner du i lava. Jo, sådan der. Det er rigtig godt, det der egentlig. Det er den femte endermand, vi har nakket, der ikke nogen ender på. Der er skam herinde på den her server. Jeg har en ender på. Ej, det har du ikke. Jo, det har jeg. Har du det? Ja, det har jeg. Ja. Jeg hører ingen byttehandler. Nej. Nej. Hvad koster den ender på? Den er meget, meget dyr. Vi har meget, meget dyre ting. Jeg har noget æblejuice over for værsinger. Vi har... Det giver speed boost i 3 sekunder. Det er luksus æblejuice. Det fås næsten ikke bedre. Uffigt. Jamen så, du må... Vi har meget pænt svær. Vi har ikke noget svær, der er pænt. Vi har intet svær. Jeg har en økse. Det er ikke et svær, sagde jeg. Nej, det har du som sådan ret i. Jamen altså... Har du sådan en der det, der sker, det er, at vi har et, et jernsvær, hvis det er tilstrækkeligt. Kan vi glemme en til? Hvilket, Saki? Vi har et jernsvær. Nej, men det duer ikke. Det er et bestemt slags svær. Jeg har sådan et træsvær, hvis det er noget. Det er heller ikke. Mm. Der er noget, der står og griner af mig herinde. Den må du gerne få. Det skal de ikke have lov til. Nej. Okay. Jeg er lige gang med at lukke den her zombie ned, Saki, fordi jeg har placeret noget af det her dirt inde i fælden herinde. Nå, no, nice. Kan jeg stå et sted og kigge? Du kan stå bag. Sådan der. Spændingen, den bliver vild nu. Ja, det virker! Ej, nej, det virker ikke. Det virker ikke. Prøv du må heller lige teste, om det virker her. Ja. Det virker slet ikke. Nej. Okay, hvis det heller ikke virker, hvad må vi så... Okay, hvad skal vi så finde på, Elian, altså? Jeg ved det heller ikke. Ej, det er jo... Ej, hvor er det ærgerligt. Ja, jeg er meget trist lige nu. Det er næsten derfor, at vi skal lave et rum mere hernede. Ja. Som der, hvor der står rummet, hvor intet virker, og så kan vi navngive ham. Ja, aldrig har jeg følt mig mere dødelig, tror jeg også, det skal stå. Det, kan vi lave sådan en dør til så herover på den her side? Ja, er der noget herovre? Det er bare mig døren, fordi der er en bok. Så hvis det er mig, så bliver den til 2. Sådan. Okay, vi snyder overhovedet ikke. Det var sådan, jeg fik døren. Det er meget overbevisende. Mm-hmm. Der er intet fejret under gulvtæppet. Nej. Vi har slet ikke nogen gulvtæpper. Nej, præcis. Er der nogen, der har et name tag, de gerne vil bytte? Jeg har. Det er noget med svær, ikke? Hvad man det koster? Jeg har hørt noget om sådan svær. Altså, Eden, jeg kan mærke, at det der svær, det skal vi snart til at bytte væk, fordi at... Hvad for svær? Necrotic bones, de gror lidt på træerne, hvis det er, så... Mm. Men nu skal vi heller ikke sælge os selv for billigt, hva'? Nå, det er måske rent nok. Vi har ikke noget name tag, så vi bliver... Er der nogen andre, der... Svig, har du et name tag? Det tror jeg ikke, jeg har. Ja, det har jeg ikke. Peace. Jeg har fundet en chest minecart. De findes i spillet. Spillet er ikke rigged. Spillet er voldsomt rigged. Det er nogle andre ting. Der ligger et name tag, Alien! Yes! Det skal du ikke sige, den kan jeg til Terrence. Nej, der er ikke noget name tag, Terrence, hvis du stadig sidder og lytter fordi med. Fordi så går han lige ind og skriver slash kill, sagt ja. MC, mellem, nej, sagt LP mellemrum, mand, de her. Så var det bare, tak for den gang. Folk har spurgt meget om, hvorfor jeg havde sagt LP herinde. Det er fordi, han bare husker mig som sagt MC. Så han giver sagt MC alle ulemperne. Der er serveren var sat op til det. Ja, lige præcis. Ja. Serveren var bare sat op til Insta og dræbe sagt MC.
Hvis det er, den begynder at slå på mig, ikke, så panikker jeg altså. Og hvordan, vi skal også have den her ind på en eller anden måde. Ja, okay, jeg ved ikke lige, hvordan vi gør. Nu, jeg prøver sammen her til at starte med. Okay. Ja, det virker. Fint. Okay, så bare, vi skal lige, kan du lige gøre det over døren en højere, så den ikke mister liv, når der går igennem? Okay, sådan der. Okay, så jeg kan nok ikke... Oj, den begynder at slå mig. Okay, panik! Panik! Den kommer ikke af, alien! Panik, alien! Okay, er den fanget? Den står derinde nu i hvert fald. Den er ikke helt lukket ind. Jeg prøver lige at grave rundt. Okay, den følger stadig efter mig, ikke? Ingen af os i hvert fald. Jeg har lige lukket døren. Jeg tror den... Ja, den kommer efter dig nu. Så bare skynd dig at lukke. Ja, okay, det nåede jeg så ikke. Nej, okay. Så prøv bare at tage turen en gang til. Så jeg lukker bagved den. Du lukker foran den. Skal vi se, hvor fanden er den henne? Oj, det var ved at gå galt, det derfor. Nå, så bliv her, så går jeg så bagom og lukker. For nu går den bagefter dig. Nej, ja, lukkede du den ind? Jeg lukkede den derom. Nej, ikke helt. Der mangler lige en blok mere. Ja, hvis du kunne få den over mod dig. Nå, men det er bare, det er dig, den følger efter, så bare giv mig blokken. Nå, okay. Så får du her. Ty. Kom herover, zombie mand. Er det ikke dig, den følger efter? Den følger efter en gang, så... Nu er den der. Fint. Okay, sådan der. Sådan der. Lækker. Okay. Er den lukket helt endnu? Nej, vi skal have ændret det her til en hardslap, men det kan vi bare gøre. Vent lige en år. Sådan der, så går du bare. Super. Er det lækkert. Det vil sige, nu burde vi kunne få fuldt liv. Skal vi lige teste en gang? Ja. Ej, hvor er det dejligt. Oh, alien! Hvor er det her vildt! Okay. Prøv lige at lukke, hvad det der. Eller har du fuldt liv? Nu er jeg fuldt liv. Okay. Ja, jeg er ved at dø her, alien. Nej, hvor er det her lækkert. Okay, så man skal bare ikke slå for hurtigt. Nej. Okay, det siger vi ikke til nogen, alien. Vi er stadig ved at dø. Hvis Kasper spørger, så er vi meget tæt på at dø. Men... Altså... vi kommer muligvis til at rette rundt med fuld liv hele tiden. Ja. Men det er også, det er jo vigtigt, inden vi går på mission eller et eller andet, så skal vi jo have fuld liv. Nej, jo, det er genialt. Okay, lad os lige... han hedder Kasper nu. Så burde han ikke lige spawne nogensinde. Ej, Kasper, du er simpelthen så god. Ej, du er et dejligt menneske, Kasper. Jeg er glad for, at du offrer dig, for vi andre nu kan få lov til at leve videre. Hvis jeg giver ham det her skeletonskold, tager han det så på? Du kan prøve. Og se, om han vil det. Kasper, kom nu. Ej, det er han ikke glad for. Nå, okay. Vi kan godt give ham en hat på, måske en pink hat. Det kunne være frækt. Så har du flere af de der slaps, fordi jeg er ret bange for, at han lige pludselig kommer til at suffocate i den blok bag ham. Så vi gør det til en blok, han ikke kan dø. Jeg har ikke flere slaps, nej. Okay, det må vi lige få gjort på et tidspunkt. Jeg er muligvis kommet til at finde en dør over ved nørderne med kode på. Og det kunne jo godt være, at man kunne få sådan en dør ned til vores zombie. Har du sådan en nu, eller ved du, hvordan man laver den, eller... Jeg ved ikke, hvordan man laver den, men jeg ved godt, hvordan vi kan få fingrene i den, hvis vi laver lidt fusk. Altså, jeg holder ryggen til, hvis det er, at du lige pludselig skaffer den og kommer hjem med sådan en, så er jeg bare glad, Elin. Så jeg kommer ikke til at stille nogen spørgsmål om, hvor du har fået den fra. Jeg kommer bare til at være rigtig glad. Jeg kan ikke putte det der mos på sværet. Kan du ikke det? Men skal du ikke lave det sådan en mosball? Jamen, det har jeg gjort. Nå, okay, det virker bare ikke på den der. Nej. Det kan også godt være, at den ikke har nok mod. Det ved jeg ikke. Der står, den har to modifiers. Men Nå. Det her kan godt være, at jeg brugte, det ved jeg ikke. Det må vi finde ud af. Ja, det er heller ikke det væsentlige. Vi kan alligevel godt få flere af de der necrotic bones. Og man kan godt smide flere af dem på det samme svær, så det går endnu hurtigere. Altså, jeg går lige over til nørderne, fordi de har sådan en blok, hvor man kan lave døre. Ja. Og hvis jeg ikke kan finde ud af at lave en dør med kode på der, så har jeg en idé om, hvor man måske kan få en anden dør med kode på. Okay, super. Okay, jeg har lige gjort så zombien selv, hvis der han kommer til at bokse ind i nogle af de blocks, han står tæt på. Så kommer han altså ikke til at dø. Nej, der er ikke nogen, der kan, hva'? Ej, ja.
Så er vi tilbage igen, hvor det hele startede i basen, eller hvad så meget tæt på. Og jeg fik aldrig rigtig sagt, det er den her hovedbeklædning, jeg er på lige nu. Det er en gave for nørderne. Den er faktisk rimelig ban. Jeg føler mig ret feminin med den. Ret yndig. Men vi har simpelthen hernede i bunden, nu måden at få evigt liv på. Og Alien går rundt med det livgivende svær lige nu. Men jeg skal også have lavet, at jeg har stadig den her necrotic bone. Jeg overvejer dog lidt, om jeg skal lave et skarpt svær i stedet for. Eller om jeg bare skal lave et skarpt svær, og så har jeg bare et reservesvær, som er sådan et voldsomt svagt svær. Så jeg laver den guide, som Mathias kom med. Det er jeg ikke helt sikker på. Men herinde bagved, bag denne dør, som er en dør med kode på, som jeg kun kan kode, og Alien kan den selvfølgelig også. Men jeg viser den ikke her i videoen, for der er ingen andre, der skal kunne den. Men der har vi altså Kasper, zombien, til at stå herinde. Skal vi lige gå ind og kigge på ham? Vi kan godt lige gå ind og kigge på ham. Så er det åbent, og det huskede jeg lige at klippe ud, så det fik I ikke at se den dejlige kode der. På et eller andet tidspunkt, så skal jeg nok glemme at klippe det ud, og så får I at se koden. Men det bliver ikke endnu. Men Kasper, han står herinde, og der står han, så han ikke despawner, han er selvfølgelig navngivet. Og så står han på det her jord, som gør, at når han bliver skadet, så regener han liv igen. Det kan I se oppe på toppen af skærmen. Så hvis der vil lige give ham et godt hak med øksen her, bum, så regener han. Han gør det altså rigtig hurtigt. Så det betyder, at vi bare kan blive ved med at stå og hakke på ham her. Og som I så i klippet, så kan vi bare blive ved med at stå for liv. Og det er super smart. Og lukker vi den igen. Whoopty, er den lukket. Og så skal man taste koden ind igen. Så det er rigtig optimalt. Der er dog lige en ting, vi ikke nåede i den her episode, som det faktisk er meningen, vi skulle nå. Og det er at få lavet alle de tinkers tools, som jeg har gået og udskudt så mange gange. Men prøv at, jeg lover jer en ting. Se, er der noget af den her kiste? Nej, fordi den er lidt irriterende, vi ikke kan løbe igennem døren. I næste episode, der skal jeg nok få lavet mine tools, og så er det ligesom overstået med de tools der. Så kan vi lige prøve at kigge, jeg ved ikke rigtig, hvor jeg har lagt min questbog henne af. Men jeg har lagt min questbog et eller andet sted. Den er der måske. Er det questbogen? Ja. Så skal vi også lige have tjekket, om vi har hakket af ved alle dem her. Så byg et hus, den har vi klaret. Lav en farm med 4 forskellige afgrøder, den har Ellen klaret. Det er jo vores farm, så den har vi også klaret, siger vi bare. Tempel husdyr, det har vi ikke gjort endnu, så vi skal ud af et husdyr i næste episode også. Og jern på, det har vi styr på. Og hjælp din nabo. Den må vi lige se, om vi har klaret eller ej. Fordi, altså, Alien han er jo lidt min nabo. Han bor over i kirken, og jeg bor i huset, eller omvendt. Så vi er lidt naboer. Men jeg må lige se, om vi, jeg føler, at vi har klaret den 100%. Så tager vi lige den fine krans af her. Og så er der en anden ting, som jeg også meget gerne vil have. Jeg vil meget gerne have en indre test, fordi... Er det ret irriterende det her med, at alle sådan de gode ting, de ligger bare sådan hulter til pulter inde i vores kiste herinde. Og sådan noget med min questbøger og sådan noget, holder jeg ikke rigtig ordentligt styr på. Så jeg tror gerne, jeg vil have en indre test, som jeg kan stille herinde. Og så måske have en på mig hele tiden, og have en pickaxe med sidetouch, sådan så jeg også får nogle flere pladser i mit inventory. Det ville jo altså være rimelig dejligt, så kan jeg altid rende rundt med et eller andet, der kan give mig liv. Men jeg har ikke rigtig lige kunne... Jeg har nakket en del endermænd, som jeg også har set i løbet af den episode. Inden jeg gik lidt på jagt, nu kan se, der står en herude et eller andet sted. Vi kan godt lige prøve at se, om vi har heldet med os. Så se, den skal være en lille smule længere. Den her vej, der er også nogle skeletter og nogle zombier, kan jeg se. Hvis der vi lige prøver. Vi kan lige prøve, bare ligesom det afsluttende i den episode. Lige se, om vi har heldet med os. Den står lige her. Skal se... Jeg skal ikke træde på nogen poison ivies. Okay, så her der burde den ikke kunne få fat i mig, sådan lige med det samme. Jo, det kan den. Okay, vi løber lige lidt væk herned. Det er sådan et okay sted. Okay, så nu dør du bare lige og dropper mig en enderpøl. Nej, ikke nogen enderpøl. De er altså et eller andet med i det her spil, at de ikke gider at droppe ting. Det kan være, at vi kan lave et lootingsvær måske. Det kan være, at det her har en lille smule mere held. Og så kan vi også prøve at se, om vi kan gå lidt på gasjak, så vi har nogle regen potions. Det kunne måske også være ret smart. Så jeg er ret sikker på, at vi skal tage nogle health buff. Fordi hvis der vi tager en eller anden form for regen, så mister jeg den health buff, som jeg har lige nu. Den her Edrons velsignelse. Ja, det må vi lige se på. I hvert fald, så er jeg bare glad for, at du sad med på den her video. Smid meget gerne en like, hvis du godt kunne lide den. I næste episode er der en masse ting, som vi lige skal have lavet. Og så tror jeg også mere eller mindre, at vi er færdige med alle basisquestene. Det kan vi altså godt blive her i næste episode. Og så må vi se, hvad der så kommer til at ske. Og hvad vi så kan sætte af mål herindefra. Jeg ved, at der kommer nogle nye quests. Hvem ved? Eller vi skal bygge et eller andet. Vi mangler stadig faktisk lave haven lidt færdig. Nå, det må vi se på i næste episode. Tak fordi du så med på den her. Smid mig gerne en like, hvis du godt kunne lide den, og gerne vil se mere. Kom gerne med idéer, hvis der er et eller andet, du synes, jeg burde gøre herinde. Eventuelt måske drille nogle af de andre.
Vi må bare ikke sætte nogen fælder. Det var det allerførste, jeg spurgte om. Må man godt sætte fælder, så man dræber hinanden? Det må man ikke. Desværre. Det kunne ellers være lidt sjovt. Også ret nederen. Det ville være ret nederen, hvis man døde på den måde, så sådan mistede hele sin sæson på, at man kom til. Ja. Anyway. Tak fordi I sad så med på den her video. Kan I have det rigtig godt indtil næste gang. Farvel.